De har jo tydeligvis ramt helt rigtigt, i og med, at de har sporet sig ind på, hvad det er for nogle kompetencer, som det er, at virksomheden efterspurgte. Hvad for nogle arbejdsopgaver, der lå der i forhold til det match, der skulle findes. Og igen, så er der jo rettetegn ved, hvad kan man sige, ancienniteten nu. Så der har man jo ramt helt rigtigt, fordi at de kompetencer, der skulle bruges, er dem, jeg besidder, udover dem, jeg har udviklet undervejs også. Så på den måde kan man sige, at der har det jo begge vejet været det helt rigtige match mellem dedikation, mig og GlobalConnect, hvor jeg er i dag, i den proces. Ja. Jeg hedder Thomas, og i dag sidder jeg som Senior Manager, Head of Sales, Nico Small, og i et firma, der hedder GlobalConnect, som er Nordens største udbyder af fiber og IT-infrastruktur. Der har jeg siddet i 5 år. Det har været mega fedt og mega spændende, og er det stadigvæk, selvfølgelig, i og med at jeg stadig sidder i stilling. Og i selve forløbet var der masser af tryghed i forhold til det samarbejde, jeg nu har haft med dedikation, for at finde det rigtige job, som jeg nu ledte efter. Ja. Jeg har brugt dedikation rigtig meget, i og med, at jeg, som jeg nævnte tidligere, skulle opbygge en afdeling. Og det er jo noget, der tager tid, og der skal nogle folk igennem trakten, før man finder de rigtige folk i den type stilling, som jeg nu har skulle rekruttere til igennem de sidste 5 år. Og der har jeg udelukkende brugt dedikation, og som også er det, der gør, at jeg har den stab, jeg nu har i dag på 10 mand. Og desværre for dedikation har jeg jo ikke rekrutteret så meget det sidste års tid, halvandet, fordi at vi har landet de rigtige kandidater. Der har vi altid haft en god kommunikation og en god sådan feeling med, hvad er det for noget, jeg søger, hvad er 100% no-go, hvad er 100% go. Så fra processen til, at jeg får, eller Thomas screener dem, eller dedikation screener dem, til at jeg får dem til samtale, har altid fungeret super godt. Altså hvis man har masser af tid, så kan man selvfølgelig snuse lidt rundt, men hvis man gerne vil have fundet kandidaterne hurtigst muligt og den rette, så har jeg i hvert fald altid haft stor succes med at benytte mig af dedikation. Det er en meget personlig kontakt i forhold til, at man jo også i et regi, hvor man ikke er 150 ansatte, har en mere, man får en hurtigere, mere personlig reaktion, og der bliver også eksekveret mange gange hurtigere. Vi har benyttet os af andre rekrutteringsfirmaer igennem tiden, men faktisk ikke haft den succes, som vi har haft med dedikation. Ja. Det kom faktisk i stand ved, at jeg jo brugte dedikation til at rekruttere medarbejdere i min tidligere stilling. Og da det så var, at jeg gerne ville videre, så rakte jeg ud til dedikation for at høre, om de havde en stilling, der passede på min profil og mine egenskaber. Og de havde lige præcis én stilling, lige da jeg spurgte. Og så det er jeg jo glad for, at jeg gjorde, i og med, at det er det bedste job, jeg har haft i min karriere. Og efterhånden også det, jeg har været længst tid. Så det var sådan set egentlig en ret nem proces, for mig jo i hvert fald, fordi stillingen var klar, og dedikation havde. Jeg har altid været i små og mellemstore virksomheder hele mit liv, og mit mål og ønske var, da jeg skulle finde min næste job, det var, at det skulle være i en stor koncern, en stor virksomhed. Og det er jo noget helt andet, og har været noget helt andet, fordi at processerne er anderledes, og faktisk primært på det gode. Så det, jeg har været vant til at synes, at det måtte være det bedste kontra de store koncerner, uden at kende den verden, så har det virkelig været en positiv overraskelse. Og igen, så er jeg landet det helt rigtige sted. Og i princippet ked af, at jeg ikke har landet der noget før i mit liv, men det kan være, at jeg ikke havde landet det, hvis ikke jeg havde haft den karriere, jeg nu engang har haft. Men både privat og arbejdsmæssigt har det udviklet mig helt vildt. Også givet mig noget frihed, både økonomisk, men også tidsmæssigt. Og kompetencemæssigt har det også udviklet mig helt vildt i forhold til at have samarbejdet med en masse forskellige stakeholders, som jeg ikke har haft tidligere i mine tidligere jobs. Ja. Det har været et rigtig godt match med mig og dedikation. En sidste ting. Ja. Det er, hvordan oplevede du ligesom dedikationens sådan forståelse af den stilling, som skulle besættes, og så dig som kandidat? Jeg tror, hvordan jeg udtrykker lige det. Så vil jeg komme ind på branchen, men nu har vi jo holdt det sådan lidt uden
Så det er sådan lidt mere all-round, ikke? Fordi så vil jeg have lyst til at nævne med branchen. Ja. Det er jo svært, når det er, at I kender hinanden. Ja, nej, men her kan man godt sige, at der er det jo forhold til, at Brian og Thomas kender den branche, det fag, som jeg nu arbejder i, hvor det handler om salg. Ja, og de kender mig selvfølgelig. Men så hvis jeg ikke skal nævne noget med, hvad det er, nu er det bare min egen antagelse, går jeg ud fra, at jeg skal, for så bliver det specifikt på min branche. Men har de jo et indadgående kendskab til det arbejde, jeg sidder med, og ved, hvordan jeg har arbejdet tidligere, og hvilke jobs jeg har haft. De forstod virksomheden. Ja, jeg kan selvfølgelig godt. Ja, og de så dig som den rette til stillingen. Yes, det kan jeg. Mega fedt. Jamen, da du kom med det her ønske til dedikation, så havde de jo det her job, der er klar, men de havde også en indgående kendskab til branchen, og i særdeleshed også dig. Kan du prøve at fortælle lidt om det samspil og trygheden i den forbindelse? Var det okay? Jeg er tilfreds. Okay. Jeg er tilfreds. Det gjorde du bare så godt.